Ja. Du indleder din bog med den etiske fordring af Løgstrup. Hvorfor gør du det? Fordi at jeg, da jeg læste Løgstrup første gang, der blev jeg meget rørt og berørt over det, han siger, over det, han skriver, over den etiske fordring, det der med, at vi har ansvar for hinanden. Og et eller andet sted, så kunne jeg mærke, at der var noget i det, der var sandt. Og det tror jeg simpelthen, at jeg blev... det bliver jeg simpelthen vågen af. Jeg bliver vågen af de tanker, han har. Af den måde, han snakker om, hvordan vi skal passe på hinanden, hvordan vi skal være ordentlige over for hinanden. Hele det... Jeg ved godt, at han var... Altså hele det kristne budskab, som han kommer med, det synes jeg sagtens kan stå uafhængigt af kristendommen. Altså, jeg synes, det budskab i sig selv er fuldstændig vidunderligt. Og det vækker mig. Ja. Vil du sige noget om, hvad det for dig vil sige at være et ordentligt menneske? Det at være et ordentligt menneske for mig handler om at være, at tale pænt og snakke ordentligt til hinanden. Og det handler om at være autentisk, om at være opmærksom og sige, hvem man er, og stå ved, hvem man er, og være ærlig i sin, kan man sige, i sin omgang med andre mennesker. Det handler om tillid til, at andre mennesker er ordentlige, og tillid til hinanden. Det handler om, jeg tror meget af det der med at være et ordentligt menneske, det handler meget om i forhold til andre mennesker. At man også måske, at man er gavmild over for andre mennesker, at man giver noget til andre, at det ikke er, at man tænker hele tiden på sig selv. Og lige når den er jo en svær størrelse, fordi at man skal også passe på med at blive for gavmild, eller for dele for meget ud. Så det handler også om at passe på dig selv. At være et ordentligt menneske handler faktisk også om at passe på sig selv. Og handler rigtig meget om, tror jeg, at øve sig i at være i kontakt med sit hjerte, og i at være kærlig. Både tænke kærligt og handle kærligt. Det tror jeg.